Vi begynder nu med den anden af tre krydsilforbindelse med 10 valgtiderne til Sartun. Og aftens emne er børn, unge og uddannelse. Velkommen alle sammen. Inden vi begynder med emnerne, skal jeg lige sige, at de tal sprog vil blive sendt i Korea 1, og der vil være tolkning i Korea 2. Og vi begynder nu med, vi kommer nu til den første emne. Børnetalsmanden siger i sin rejserapport, at ud af 54 artikler er 20 af artiklerne ikke bliver fulgt. Og de artikler, der ikke bliver fulgt, er artikel 39 om børns ret til hjælp, og paragraf 18 om forældres og forældrerettighedshaveres ret til hjælp. Og det er 20 af artiklerne bliver ikke fuldt, og endnu er der artikel 1. Vi kan se, at vi kan jo se, at vi giver den nødvendige hjælp til børn. Og vi følger ikke altid børnenes rettigheder, og den taberen er barnet. Og det er derfor, det er meget vigtigt, at med tidlig indsats, og at der er man og at opfølgning af lovene. Og det er jo sådan, at om vi følger lovene, skal vurderes hver anden til 3 år. Og vi har givet ansvar til kommunerne, uden at vi har givet ansvar for dem til at vurdere, om det bliver fuldt. Og den næste fra Demokratiet. Hvorfor bliver de 20 artikler ikke fuldt? Det vigtigste, vi skal pege på her, det er, at vi voksne ikke har taget vores ansvar til os. Hvorfor skal man hele tiden hvorfor skal vi altid lade de offentlige lave have ansvaret, og det er forældrene, der ikke har taget ansvaret. Børnehjemmene er helt fulde. Hvorfor skal vi betale det over vores skattebetaling, når man snakker om problemet? Det er, at selvstyret og Inatsisartut og kommunerne og dem, der har ansvaret, er dem, der får børn. Det er børnene, der har ansvar. Det er forældrene selv, der har bestemt sig til at få børn, og det er dem, der skal tage ansvaret. Og Siumut, jeg mener, at vi skal tage ansvaret for alle vores børn, fælles ansvar for alle for vores børn. Og jeg har også pligt til, at mine børn vokser op med gode rammer. Men desværre er det sådan, at mange familier ikke har kræfter. Og jeg mener, at det emner, som har været tabu, at vi er begyndt at debattere dem. Man kan se,
at man bruger over 0,5 milliard til anbringelse af børn til uden for hjemmet. Og der kan man se, at vi har store problemer. Og baggrunden for det er, at der er misbrug i samfundet. Og jeg mener, at vi er nødt til ansvarligt at snakke om det. Og at befolkningen må også få at vide, at de kan hente hjælp. Og det er sådan emner, vi er nødt til at snakke om, hvis samfundet skal gå videre. Fordi at de mange penge kan bruges til at forbedre tingene. Og om det er vores børn eller andres, vores nærmeste børn, skal vi hjælpe dem. Nu er der nej. Hvorfor har vi ikke fulgt de 20 artikler? Loven er fra 2003. Og det har brug for varme hænder. Et barn har ret til at få hjælp. Og man kan gå på af familiecentrene. Og vi kan ikke se nogle steder, at man reklamerer for, at man kan få hjælp. Og børnenes rettigheder har ret til at få hjælp. Barnet har under sin omfang ret til hos dine forældre, men børnet har også ret til at være et sted, hvor det kan være tryg. Og så er Nalarak Prober. Da jeg var første gang var i 2018, og man er ikke kommet videre i sagen fra 15 til 18. Det er altid et valgemne, og man har ikke prioriteret. Og hvad kan man gøre, bliver der spurgt. For det her i dag, hvor og dem, der har under 50.000 indtægter om året, er 5.000. Og dem, der har lidt over, det er 12.000 kroner i årsindtægter. Og hvis forældrene ikke kan hjælpe, så har vi pligt til at hjælpe. Er det sådan, kommunens hjælp fra Naalakkersuisut, og det ikke har været nok. Og det er derfor, at man ikke har fulgt de 20 artikler. Hvis man har prioriteret rigtigt, så havde man ikke behøvet at tage de 20 artikler op. Og vi kunne have gjort noget ved seksuelle overgreb. Og vi er ikke nået dertil. Og vi kan ikke blive ved med at lade sig om, vi hører det. Vi kan ikke sige, at vi er her for at hjælpe befolkningen. Og vi mener, det er en god idé, at vi er med i FN. Og så til jeg vil først sige, at talsmændene kommer altid med noget, der skal ordnes, men deres anbefalinger følges ikke af Naalakkersuisut, og sådan skal tingene ikke være. Man siger fra talsmændene, at deres anbefalinger er ikke kun undersøgelser. Og Naalakkersuisut skal ikke kun sætte som de valgemner, men handle på dem. Og vi skal snakke mere om artikel 38. Det er seksuelt overgreb. Vi læste i nyhederne i morges, at et brand var blevet smittet med gonorré. Hvordan har man handlet på det?
Og det næste er der Sud Eva Geisler. Men vi er nødt til at se helt klart FN's konvention, og det er hovedlovene. Og så vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi skal indrette vores lovgivning. Og der synes siger, at vi skal etablere et familie- og højskoler, således at de familier, der har behov for at løfte, at det kan løftes. Vi har børn, der er alvorlige livsvilkår. Man plejer at sige, at det er børnene, der skal bestemme, men det er ikke sådan er ikke forholdene. Det har rettigheder, og det er den vej, vi skal bane vejen for, at børn får bedre vilkår. Det er deres rettigheder. Mens vi snakker om børnerettigheder, at båndtalsmanden har sagt, at det er nødvendigt med en national handlingsplan. Her i det sidste år i Inatsisartut. Og i Inatsisartut har vi taget en national handlingsplan her sidste år. Og der går næsten et år, uden at det er sket noget, og Mia siger også, at man er nødt til at gøre noget, da der næsten er gået et år. Hvorfor er vi ikke kommet videre? Siumut. Alle sager bliver ikke udført med det samme. Og handleplanen viser, hvilken vej vi skal gå, og lige snart valget er overstået. Uden at skille til, hvilket parti vi kommer fra, at barnet skal være trygt, have et trygt og glad liv. Man er nødt til at lave handlingsplaner på området, og det skal indeholde, og hvis vi skal give flere og flere penge til sociale området, så er vi nødt til at se på vores strategier. Og måske arbejder vi meget efter det forholdene i Europa. Jeg ved, at vi har stor kærlighed til vores børn, og vi har en alvorlig sag foran os. Man har lavet mange indsatser, og man er nødt til at vurdere dem. Mange landskabsen bruger mange penge til børn, men det viser, at de indsatser, vi gør, ikke passer til vores forhold, så vi er nødt til at samarbejde for at forbedre forholdene. Demokratisk, I har lige været i koalitionen. Hvorfor har vi ikke set realiseret, at man realiserer dem? Og vi er meget dygtige til at lave papirarbejde. Og vi tror altid, at hvis vi skriver noget ned, så alting ordner sig. Og jeg er nødt til at sige, at man siger, at fordi befolkningen har mindre bevilget, at de ikke kan tage ansvar for deres børn. Og det er sådan, at ikke forholdene. Det er ikke sådan, at man skal have 1 million indtægt for at kunne tage vare på sine børn. Og det, man siger fra er, når naalakkersuisut bliver skiftet, der tager sig af børnene, der må man sige, at lige meget hvor stor udskiftning der er mellem naalakkersuisut, så skal vi arbejde med forældrene,
Og så vi vil oprette familiekonto, sådan at problemerne i hjemmene kan løses. Nu er der den af. Hvorfor har vi ikke realiseret disse? Det er forældrene. Det er ikke forældrene, der har ansvaret, og det er derfor, at vi betaler 1 milliard om året, 77.000. Det er, at nu midlerne skyldes, at forældrene ikke har taget et ansvar. Og når man er hjemløs, jeg har 3 børn, og det er alle små børn. Skal bevillingerne til området blive flere? Vi kan selvfølgelig altid opdagsspørge flere midler. Solidaritetsinitiativet. At handleplanen blev vedtaget i næste sidste år, at der kun er papirarbejde. Hvis handleplanen skal realiseres, hvordan skal man gøre det? Man arbejder for meget med, at når man har vedtaget en lov, så laver man ikke fornyelser i sine handlinger. Før vi vedtager nye love, så er vi nødt til at tilpasse vores lov sådan, at kommunen kan arbejde efter den. At det er ikke uden grund, at børnene bliver anlagt uden for hjemmet. Og det er også derfor, at vi ønsker, at vi skal have familiecoach i langt større grad, således at vi holder op med at fratage forældrene ansvaret for deres barn. Altså, vi ved jo godt, at lige så snart et barn bliver fjernet fra sin familie, så betyder det jo sådan set ikke, at alle parter bliver mere lykkelige af den grund. Så derfor så mener jeg, at familiecoach er vejen frem. Sofie Geisler, Inuit Ataqatigiit. Hvad vil I gøre for, at de sidste 20 artikler kommer i spil? Altså, der er jo brug for disse udpenslede rettigheder, som vi har. Og jeg er ikke i tvivl om, at alle forældre gør, hvad de kan for at tage vare på deres børn. Men af forskellige årsager, så kan de altså stå i strid modvind, og det kan gå ud over børnene. Og det er der, det offentlige skal tage over. Når forældrene ikke kan magte deres opgaver, jamen så skal det offentlige tage over og hjælpe. Og det er jo forvaltninger, og det er også departementer. Hvordan vil man gøre? Vi har jo lavet en lov, som har mange flotte vendinger i bestemmelserne. Men altså ifølge min holdning, så har man udarbejdet lovgivningen uden at sikre sig på forhånd hos kommunerne, om kommunerne nu virkelig kan løfte disse lovbestemmelser. Så derfor så må vi altså gøre et eller andet, således at samarbejdet mellem selvstyret og kommunerne kan ske mere gnidningsfrit og efter hensigterne. Vi skal selvfølgelig gøre, hvad vi kan for, at de her forskellige artikler kommer i spil i Grønland og bliver fulgt også i Grønland. Naleraq, hvad vil I gøre? Vi bliver nødt til at prioritere. Altså, det nytter ikke noget, at vi har en masse flotte ord, og at man ikke kan købe kærlighed for penge osv. Det er jo ikke det handler om. Det, vi snakker om her, det handler jo om de mange familier, som har en meget, meget svag økonomi, og som har masser af forskellige sociale udfordringer og problemer. Altså, vi bliver nødt til at lave en redelig prioritering forud for de her ting. Men hvordan vil I gøre det? Altså,
Først så skal vi have nogle naalakkersuisut-medlemmer, som har interesse for samfundet, og ikke bare for penge eller for andre områder i livet, men for samfundet. Det skal naalakkersuisut være. Og hvad vil I gøre? Hvorfor skal vi prioritere? Altså for fremtiden, der er det jo børnene og de unge, som er vores fremtid. Og derfor så skal vi jo bare have gang i arbejdstøjet og få det på. Og derfor så er der også brug for at dygtiggøre forældre i deres forældreskab. Og uanset om vi snakker børn og unge vægge op og vægge ned, så hjælper det jo ikke noget, hvis forældrene ikke kan løfte deres opgave. Og det er derfor, at jeg synes, at det er vigtigt at pege på forældrene, lige så vel som en tidlig indsats kan være guld værd for alle forhold. Så på den måde, så kan man starte en behandling op eller et forløb op på et meget tidligere tidspunkt. Og det synes jeg er vigtigt at satse på frem for at prioritere imellem områderne. Børnetalsmanden har denne udmelding. Vi ved godt, hvad det er for nogle problemer, vi skal finde løsninger på i dag. Men til trods for det, så har vi forskellige udfordringer, for eksempel hovsaløsninger og lappeløsninger. Vi har for meget slingervals i det politiske arbejde, lige så vel som at de forskellige forvaltninger og relevante instanser ikke samarbejder. Der er ingen koordinering af det arbejde, der pågår. For eksempel er det jo meget socialforvaltningen, man peger på, og de kan jo ikke løfte det her i forvejen. Altså hvis det er, at vi skal have en bedre tilgang til at opfylde børnenes rettigheder for børn, hvad er der så, vi skal gøre, Sofia Geisler? Ja, forleden dag var der en forældre, som havde et barn, eller som har et barn med skizofreni. Og derfor var de nødt til at flytte til en anden by, for at kunne få den hjælp. Men det tilhørte en anden kommune, den by, de flyttede til. Og på den måde, så har der været en frem- og tilbagesending af denne her sag, uden at der er kommet en lykkelig udgang på det. Det vil sige, at vi har en lovgivning, der er splittet op i forskellige afdelinger, hvor der ligesom ikke er nogen koordinering imellem de forskellige områder. Og vi skal også have for øje, at sagsbehandlere og andre, der arbejder med børn og unge og problemstillinger, de skal også klædes på til at kunne spotte tingene og blive dygtigere. Vi har et stort stykke arbejde at gøre, både i Inatsisartut, men også i forvaltningerne. Og det handler også om kommunerne og i naalakkersuisut. Tiden er inde til, at alle parter bør mødes, hvor man nærkigger og ser på al den lovgivning, vi har, der handler om enkeltmennesker, og få dem koordineret på en eller anden måde. Hvis man skal koordinere indsatsen omkring børnene, hvad vil man så gøre? Altså, selvfølgelig skal vi skynde os med hjælp og indsatser, men på den anden side, så er der også noget udviklingsarbejde, der mangler at blive gjort. For eksempel er man i Nuuk rigtig mange kolleger, som kan snakke sammen og styrke hinanden i det faglige. Men altså, hvis man bor på Østkysten, og hvis man bor mindre steder, jamen så er de ressourcepersoner ikke i det samme i antal, og hvis de er der. Så derfor så synes jeg, at vi bliver nødt til at efterlyse en bedre og relevant og realistisk ramme for de her områder. Nalerak, hvad vil I gøre samlet set for at koordinere området? Det er meget
det er meget, jeg er meget enig i at sige, når der bliver sagt, at der er ikke nogen partier, der arbejder for børnene specielt. Altså børnene har ikke nogen partifarver, og det er rigtigt. Det vil jeg gerne være enig i. Men altså, selvfølgelig kan man snakke om en socialborgmester i kommunerne, som kan samarbejde med de siddende naalakkersuisut på området. Og vedkommende skal jo ikke arbejde med penge eller ligesom arbejde med finanserne, men mere med emnet og emnerne og fremme tingene. Samarbejdspartiet. Hvordan vil jeg arbejde for en samlet indsats? Altså den forældre, du nævner, der har et barn med skizofreni, er ikke det eneste sag. Vi har rigtig mange forældre, der har børn med skizofreni. Men altså med hensyn til en koordineret indsats omkring børnene, der mener vi, at både kommunerne, men også selvstyret skal gå sammen. Og man skal gå sammen omkring tidlig indsats og det forebyggende arbejde og den hjælpende håndsrækning, der er nødvendig. Og jeg mener, at det ikke kun er i kommunerne, at vi skal efterspørge dette. Det skal være noget, som vi alle borgere på en eller anden måde bliver del af. Det kan være via reklamering, det kan være, at man udbyder nogle kurser. Og der kan man for eksempel også benytte sig af KNR, hvis det var. Demokratisk. Hvordan skal vi koordinere børneindsatserne? Altså, jeg synes, der er for mange børn, der falder ned i en stor kløft mellem de forskellige forvaltninger og sagsbehandlere. Og det skal vi altså være dygtigere til, ikke sker. Og det er vigtigt, at vi skaber håb for familien. Så derfor så skal vi se på, hvad det er, der egentlig er grunden til, at folk har det på den måde, og at børnene bliver omsorgsvigtede. Uanset om man får en socialborgmester eller 3 socialborgmestre, så betyder det ikke, at det bliver bedre. Tværtimod, det handler om, at vi skal have flere varme hænder ind, og hvis det er, at vi skal have slukket den ildebrand, der er omkring børn og unge med særlige udfordringer, så må vi altså gøre noget ekstraordinært. Jeg synes at de midler, vi giver til det sociale område på 1 milliard kroner, er alt for mange penge. Det burde være billigere at komme rundt omkring problemerne. Altså, uanset om man får en socialborgmester eller bruger penge på reklamer, så synes jeg sådan set, at de penge kunne gives til pædagogernes lønforhøjelser i stedet for. Og derfor så synes vi stadigvæk, at familiecoach er vejen frem, således at familiecoachene kan gå hen eller komme ind i hjemmene, hvor der er udfordringer, og så gøre sit arbejde der. Og på den måde, så kan vi også være med til at skabe mere robuste familier. Tak til demokraterne. Siumut, hvad vil I pege på af muligheder? Vi har rigtig mange budskaber, der skal forbedre det sociale område. Men altså, nu snakker man så også om, at man taler i forskellige sprog, altså at vi har forskellige termer, vi bruger i forhold til, om vi er sagsbehandlere, om vi er i forvaltningen, eller om vi er i departementet, eller i Inatsisartut. Og når jeg tænker på status i dag, så må vi jo altså også erkende, at vi begyndte at beskæftige os med de her ting, og vi kan tale åbent om det. Vi er i gang med at aftabuisere visse emner, som vi bare for få år siden overhovedet ikke kunne sige højt. Så derfor synes jeg, at debatten er startet, og derfor så har vi en stor pligt til at fortsætte denne debat. Men det vigtige er, at dem, som sidder med arbejdet på første hånd, får de forskellige redskaber og de rammer, der skal til, for at de kan udføre deres arbejde. Jamen er det ikke...
status er jo ikke tilfredsstillende på den måde, og det er derfor, vi alle sammen fra tid til anden bliver ved med at sige, at det skal blive bedre, og vi skal blive dygtigere, og vi skal have nedbragt sager, der går på børn og unge, som har store problemer. Det vigtigste er jo sådan set, at man kan finde hinanden, og at alle parterne kan finde ud af at samarbejde og se hinanden i øjnene og arbejde frem efter det. Atassut, du har mulighed for at komme med dit indspark nu. Altså, nu snakker man om FN's resolutioner og børnekonventionen, og det er jo sådan nogle, vi skal følge i Inatsisartut, men også inden for det socialforvaltningen. Der skal vi følge alle artiklerne, og også med hensyn til børn med handicap og unge med handicap. Og der synes jeg, at man ofte glemmer børn, som har handicap. Og uanset hvad, så synes jeg ikke, at vi skal begynde at beskæftige os med enkelte familiemedlemmer. Vi skal se på familien som en enhed, og så skal vi hjælpe familien som den enhed, den er, og give dem forskellige værktøjer til at få det bedre. I dag så gør vi det jo altså rigtig besværligt for mange forældre. Vi skal ikke etablere flere socialborgmestre og flere stillinger. Vi synes fra Attassuts side, at vi skal have gang i en mere fleksibel arbejdsform. Det er det, vi har brug for. Jamen, hvad er det så, du vil gøre? Vi vil gerne oprette en familiehøjskole. Det synes vi er et godt værktøj. Altså, nu får vi jo at vide fra fjern og nær, at nu skal vi gøre noget, at nu skal vi gøre en indsats. Så derfor så synes vi fra Attassuts side, at vi skal etablere en familiehøjskole, således at familiemedlemmer kan mødes med andre familier, der har lignende problemer. Og vi skal holde op med at lade det gå ud over barnet, som ikke har nogen skyld på nogen måde. Tak, Atassut. Altså, vi har jo hørt, at man inden for sagsbehandlingen og forvaltningerne overhovedet ikke kan følge med i forhold til det behov, der er. Det vi efterspørger blandt andet, det er reform. Det er, vi skal se på socialområdet, hele socialområdet, og så ud fra, skal vi lave reformer af socialområdet. Og der er handicaploven og børneloven, og så og ydelser fra det offentlige, og alt det her, det hænger ikke sammen. Så det er meget ønskeligt, at vi laver reform. Og da der var lærermangel i 1990'erne, der var der store omfattende reformer. Og det er det, vi ellers ønsker. Således kan vi, at man forlader sig for meget på os, og at vi er nødt til at alle sammen arbejde sammen, og at dem, der de forskellige områder, der hjælper socialt udsatte, er nødt til at arbejde sammen. Det er meget, Mio siger, at man er nødt til at en helhedsplan med hensyn til reformarbejdet af socialområdet. Er det en vej, man skal gå, som I siger? Jeg er meget uenig, som jeg har sagt, at man har lavet forskellige love uden at se på, om det hænger sammen. Det har alle sammen en god måde, man vinder frem til at løse problemerne.
når man etablerer, når man vedtager lovene, så giver vi ikke dem sagsbehandleren værktøjet til at kunne handle. Og det er der, at alle de her ting hænger sammen. Så vi er nødt til at undersøge forholdene og vurdere dem. Således at dem, der arbejder med mennesker, kan få gode værktøjer til at kunne udføre deres daglige arbejde. Siumut, at reform er vejen frem. Jeg synes, at i alle vigtige områder skal vi lave, er det vigtigt med reformer. Og at vi har hjemtaget reformer, og der er mange ting, vi har lært af. Reformerne kan se, at man ønsker meget fra befolkningen. At loven skal være brugbar, og man skal kunne forstå dem. Jeg er helt sikker på, at de har de nødvendige kræfter her i Grønland. Men vi skal have ordnet, det er, at de laver barrierer, fordi at vi skal give de mennesker, der arbejder med mennesker, gode værktøjer. Ja, vi synes, at vejen frem er reform. Og vi skal lave indsatser, der passer til vores levevis. At det vi vores mål i Nunatsiaq, det er at en mere moderne system, som passer mere til vores liv her i dag. Og vores mål er det, at hele familier, fordi at vi vil have et sunde mennesker. Og vi mener også, at børnenes vilkår er meget vigtige, og lige meget hvor børnene kommer fra, så mener vi, at det er vigtigt med børnerettigheder. Demokraterne. Jeg er meget enig i det siger. Det er at et system, der passer til vores liv. Vi har taget systemer fra Europa, som ikke passer til vores forhold her i Grønland. Og vores bosætningsmønster er meget anderledes her i Grønland. Og det er en drøm, det er bare en urealistisk drøm, at man vil have psykologer alle steder. Det er at vi skal, hvem siger, at vedkommende skal være uddannet som psykolog, at vi kan uddanne den, der bor på stederne. Og det er dem, vi skal lære op til, at der skal give værktøj til familier, udsatte familier. At vi er nødt til at have mennesket og tænke, det må jeg tænke på i centrum. At man siger, at vi ikke har brug for en socialborgmester, men at vedkommende skal have helt klare arbejdsopgaver. Når man kun forfølger sin egen politik, så kan man ikke opnå noget. Og det vi har som mål fra NLR, det er, at vi har systemer, der passer, og det er, og vi skal også samarbejde MIO og andre, som kan have samarbejdet med Naalakkersuisut. Vi mener, at når alle har debatteret området grundigt, så kan vi finde løsninger. Samarbejdspartiet er reformen i vejen frem.
Samarbejdspartiet har i længe råbt om, at der skal være reformer, og at man skal lave nye systemer. Hvor mange år har I siddet i Inatsisartut, og der er stadigvæk børn, hvor misbruges seksuelt, og der er stadigvæk mange, der begår selvmord. Jeg er ved at nødt til at gøre noget. Jeg håber, at man bare skal snakke om tingene. Hvis man ikke bare skal snakke, skal man bevilge flere midler til reformerne. Vi har lige modtaget 85 millioner kroner. Vi har ellers krævet, at vi også selv skal bevilge 85 millioner kroner. De 85 millioner kroner, vi har fået, det meste af det har man brugt til administration, som ellers skal bruges til børnene. Grunden til, at vi ikke er enige med Nalder, det er, at vores systemer, låsesystemer, på grund af dem, der forsvinder de indsatser, vi kan lave. Når man er begyndt med en sats, så skal man færdiggøre det så hurtigt, så skal man løse det hurtigt. Det er sådan, at det er Inatsisartut-medlemmerne, der skal arbejde med området, og så lave det system, der er nødvendigt. Demokratisk. Under debatterne der er det sådan, at der er mange, der er med til debatterne og aldrig kommer frem. Og vi der altid møder frem til debatterne, så man skal ikke sige om os, at vi har sovet i timen. Så lad os samarbejde således, at vi kan løse de problemer, der er. Og så til noget helt andet. Da vi har snakker om børnenes vilkår, så skal så kommer vi til emnet omkring unge. 16-25-årige, som ikke er kommet videre, er 33%. Det vil sige, det er dem, der ikke er kommet videre til en uddannelse eller arbejde. Det vil sige en tredjedel af de unge. Og selvom det er blevet færre i det sidste år, er der stadigvæk for mange. Der stadigvæk mange. Dem, der ikke er kommet videre til uddannelse eller beskæftigelse, hvordan skal man fremme dem? Og jeg synes, at i forhold til befolkningstallet, så er det procent, der nævnes, er for højt. Og vi har grund til at være bekymrede, når vi tænker på generationsskiftet. Og vi er nødt til at undersøge, hvorfor at tallene, procenten, der bliver går ned, og vi er nødt til at forbedre vores systemerne. Og grønlandstallene lærer inden for uddannelsen er vi også nødt til at fokusere på. Der er mange, der kommer ind i GO, og at i 2012, der har man nedsat kravet til at komme ind i GO. Og derfor er det desværre sådan, at det fører til,
at det kommer at de bliver skubbet ud i samfundet ude igen, det vil sige ude af skolen. Hvis hvis den unge gives mulighed for at færdiggøre sin uddannelse i flere år, så vil det have bedre muligheder. Vi har brug for de unge, og vi skal bane vejen for, at disse unge, som vi har brug for, får en god uddannelse. Vi har de rammer, vi har her i dag, er nok, og vi skal bane vejen for, at alle skal kunne forsørge sig selv. Hvordan kan man forbedre deres muligheder? Vi er nødt til at snakke om vores måde og behandle vores børn på. Så vi har alle sammen nogle muligheder, som alle har. Samarbejdspartiet, hvad vil I gøre ved de unge, der bare render rundt? Altså, vi synes, vi skal nedlægge Majoriak og bruge de penge og bevillinger, som vi giver til Majoriak, og kanalisere dem over til det, som de indsatser, der skal gøres, når folkeskolen er endt, og inden man begynder på en uddannelse. Betyder det, at bevillinger til Majoriak skal flyttes til folkeskolen? Ja, det er rigtigt. Tak. Nu er det Naleraq. Hvad vil I gøre ved de unge, som hverken er i arbejde eller i uddannelse? Og det er jo 2.700 unge mennesker. Altså, vi gør jo, hvad vi kan for at forsvare og beskytte børnene. Da jeg var 14, der begyndte jeg at arbejde. Og måske skal vi kigge på den mulighed på at ikke at forhindre for unge børn i at komme i et arbejde, således at de kan lære at have et ansvar efter skoletid. Så det der skal vi ikke altid, vi skal ikke altid komme med indsatser, vi skal krænge ned over hovederne på de unge. Vi skal have dem med. Altså, når man er 13-14 år og lærer at varetage et arbejde efter skoletid, jamen så har du lært en hel masse i forhold til at varetage et ansvar. Og det får du glæde af, når du bliver voksen. Og det synes vi er en ressource. Altså, vi ved jo også, at der er stor ledighed. Hvad vil man så gøre? For eksempel er der jo nogen, jeg har for eksempel arbejdet på fabrik som 14-15-årig. Og vi har set, at voksne kan blive rekrutteret udefra for at arbejde i fabrikkerne. Altså, vi mangler jo hele tiden beskæftigelse inden for fiskeindustrien. Og så har vi også i perioder mennesker, som ikke er i arbejde på grund af, at de er sæsonarbejder eller i fiskeriet. Betyder det, at vi skal lære børnene nogle gode vaner i forhold til at have et arbejde efter skoletid? Ja, det er det, jeg mener. Demokratisk. Det største udfordring, vi har, den største løsning, vi skal finde, det er den grønlandske pædagogiske måde at gøre tingene på. Vi skal ikke altid bare lave lovgivning. Vi skal som forældre kræve forskellige ting af børnene, og vi skal lære barnet at have ansvar i sin opvækst. Og det næste, man skal se på, det er jo, at vi grønlændere er rigtig dygtige til at arbejde med vores hænder, og det er jo noget, vi har arvet fra vores forfædre. Men altså, nu er vi begyndt at efterabe alle mulige andre udefra, så derfor så for eksempel har vi kun boglige uddannelser.
Altså, det bør være sådan, at vi må kunne etablere nogle håndværksmæssige uddannelser, hvor det ikke kun er det boglige, der bliver satset på, men altså hvor man kan vise med sin kunde på andre måder, at man også kan modtage læring. Altså, nu er antallet af unge under uddannelse fra 2012 til 19 blevet 200 og færre, som er i uddannelse. Er det tilstrækkeligt at se på? Vi skal gøre noget mere. Vi skal gøre større indsatser, især for de områder og for de grupper af borgere, som vi kommer til at overse. Men altså, lad mig nu lige komme ind på det, som jeg synes, jeg var uenig i. Vi skal ikke slække på nogle krav, bare for at endnu flere kan komme ind på uddannelserne. Nej, vi skal være dygtige, vi skal være konkurrencefærdige, og vi ønsker at handle med hele verden. Og hvis det er, vi skal opnå det, så skal vi ikke slække på nogle krav, men tværtimod gøre, hvad vi kan for at hæve de forskellige evner og kompetencer, som vi har brug for. Nivi, du siger, at det er forældrene, der har ansvar for at opdrage børnene. Altså, hvad vil du så sige som politiker? Lad mig sige, at som politiker, så skal vi have en god folkeskole. Vi skal have nogle gode børneinstitutioner. De drenge, som ønsker at blive fiskere, når de bliver store, dem taber vi og lader falde igennem, fordi vi ikke synes, at det er et godt erhverv. Men altså, det er jo til trods for det, at vi har et hovederhverv og en hovedindtægt, der går på fisken og på fiskeriet. Og det er det, der er det største arbejdsopgave for os som politikere. Således, at vi kan skabe nogle drømme i børnenes hoveder. Nu nævner du for eksempel, at man skal opfordre børnene til at blive fiskere. Jamen, jeg synes, vi skal tilrettelægge folkeskolen og tilpasse den til det samfund, vi lever i, og de omgivelser, vi har. Der kan for eksempel være børn, som siger, at de ønsker at blive professionelle fodboldspillere, eller en anden, der ønsker at blive håndværker. Og så bliver man jo nødt til som skolelærer at sige til det barn, at desværre så kan vi ikke hjælpe dig med at blive professionel fodboldspiller eller til at blive fisker, for det kan vi ikke undervise dig i. Og det er der, vi har et stort stykke arbejde at gøre. Og især skal vi gøre, hvad vi kan for at bane vejen for det barn, som har en drøm om at blive et eller andet, når hun bliver eller han bliver stor. Altså, hvordan er det, man slukker drømmene hos børnene? At det hører vi jo, at jeg synes, at alene tallene for de børn og unge, eller i hvert fald unge, som ikke er hverken uddannelse eller arbejde, det tal taler for sig selv, at vi ikke gør nok. Altså, nu har man jo også lavet en nyskabelse for at skabe praktikpladser nok under en uddannelse. Altså, Atassut er jo nyskabende. Vi ønsker at etablere et nyt system, således at man også kan blive serviceassistent. Det kan for eksempel være, dem som har svært ved at se på, svært ved at læse, ordblindhed og talblindhed. De unge, som har den slags svagheder, skal vi også forsøge at give nogle forskellige muligheder. Og vi skal ikke bare henvise dem til et arbejde, de bør også have mulighed for at kunne få en eller anden form for uddannelse. Og uanset hvad, så vil jeg jo bare sige, at vi ønsker at være nyskabende her i det grønlandske samfund, og det står Atassut for. Altså unge på 2.700 i antal. Hvordan vil man have dem med ind i samfundet? Vi skal give dem muligheder. Det nytter ikke noget, at vi hele tiden sætter barren alt for højt, som ingen overhovedet kan nå. Vi snakker jo om de unge, som måske har udfordringer i forhold til at være boglige. Og de kan jo sagtens være unge, som er rigtig dygtige med deres hænder.
Det er ikke fordi, at de ikke kan læse og skrive eller uddanne sig. De er bare dårlige til at læse. Altså, vi har jo hørt, at der er forskellige stor mangel på praktikpladser og lærlingepladser inden for håndværksfagene. Jamen, at det bør være sådan, at man uden at forlade sin hjemby kan tage sin håndværksmæssige uddannelse, og på den måde også måske være tættere på den praktikplads, som man eventuelt kan sætte sin lid til. Uanset om man bor i Østkysten, eller om man bor i Qaanaaq, eller hvor man bor, så bør der være mulighed for at kunne tage en uddannelse uden at flytte hjemmefra. Inuit Ataqatigiit, de 2700 unge, hvad vil du gøre for at gøre noget for dem? Vi skal huske, at der ud over 2700, så er der 900, som er i Majoriaq-systemet, så derfor er der endnu flere unge, som vi ikke ved, hvad laver. Vi ved ikke, hvad de 2700 unge, hvem de bliver forsørget af. Vi ved ikke, hvor de bor henne og hvad de laver. Så hvis det er, at vi skal gøre noget, så skal vi altså for det første finde ud af, hvem tager sig af dem, og hvor de er henne. Hvem giver dem tøj på? Og hvis ikke vi ved det, så nytter det ikke noget at komme med alle mulige fine og flotte pædagogiske planer, når vi ikke ved, hvad det er, vi skal vide i forhold til for eksempel de her unge, som ingen ved, hvad laver. Det kan jo være, at de ikke fik dårlige karakterer, da de gik ud af folkeskolen, eller at de ikke fik en folkeskoleeksamen. Så skal de jo have mulighed for det. Så derfor så bliver vi nødt til at undersøge de enkelte unge, når vi nu kan finde dem. Altså, vi har jo altså en kæmpe stor gruppe af unge, som på den måde har vi gjort til tabere, og det skal vi altså holde op med. Med hensyn til de 2700 unge, siger du, at vi skal undersøge dem? Ja, fordi det er jo ikke realistisk at komme med en eller anden fin pædagogisk plan eller handleplan for, hvad det er, vi skal med dem, når vi ikke ved, hvor de er henne, og hvem der tager sig af dem, og hvor de er. Hvis vi skal lave enkelte handleplaner, individuelle handleplaner for den enkelte, så må vi vide, hvor de står henne, og hvad der er deres baggrund, og hvilke kompetencer og drømme de egentlig har. Og det skal vi være realistiske omkring. Vi skal kende den enkelte, før vi kan lave en plan for vedkommende. Hvad vil I gøre for at udvikle mulighederne for denne her gruppe unge? Altså, vi tager udgangspunkt i unge fra 12 til 19 år. Vi mener, at der er brug for en rådgiver, der tager sig specielt af den aldersgruppe. Fordi det handler jo også om at kunne give en ordentlig rådgivning, altså en givtig rådgivning. Og altså, jeg har jo selv været igennem et forløb, hvor jeg fik noget rådgivning, og det har hjulpet mig utrolig meget. Og derfor så skal vi blandt andet også se, hvad det er, der gør, at visse unge har stor succes, selvom de måske på et tidligere tidspunkt har haft store udfordringer og manglet forskellige kompetencer. Det er jo ikke bare et tal, det er en masse unge mennesker. Altså, det kan også være unge mennesker, som måske har usynlige handicap, vi ikke kender noget til. Så derfor kan vi jo ikke bare sige, at alle bare ligger stille et eller andet sted hen, og ingen ved, hvad de laver. Ganske kort, hvad vil du gøre? Hvad vil du foreslå? Det har jeg svaret på lige før. Jeg synes, det er vigtigt, at man laver en intensiv rådgivning for den enkelte unge. Det handler om at være opsøgende og opsøge de unge og snakke med dem og høre, hvad det er, de er interesserede i, og hvilke færdigheder de eventuelt har. Tak til Nunat Ridongnai. Da vi har fokuseret på et emnet unge, skal vi til noget helt andet. Det næste emne, som man har været inde på lige for, det er uddannelse.
Og en af det vigtigste grundlag for uddannelse er folkeskolen. 1,2 millioner kroner bruger man til uddannelse om året. Og vi har hjemtaget folkeskolen. Og under reformen i 2003, der etablerede man den gode skole. Og vi kan se her i dag, at formålene i den nye lov ikke er blevet realiseret her i dag. Ph.D.-studerende omkring om folkeskolen, og vi skal lige se hendes resultat. At vi kan se, at loven om folkeskolen går ikke efter sit formål. Men man arbejder på, det er, at man laver sit arbejde fra den dag, og det er derfor, at baggrunden for, at man ikke følger loven, og at man ikke, der ikke sker udvikling efter lovens formål. Og det er derfor, at vi ikke ved, hvordan man skal komme videre. Det er, at vi har lige hørt omkring forbedring af folkeskolen, og grunden til, at der er en begrænset mulighed for at udvikle den. Hvad vil I gøre ved det? Og vi har ellers fremsat forslag om, at vi skal lave en reform, og vi har hele tiden set, at reformer, som ikke går efter deres formål. Vi støtter op om, at man skal uddanne sig til fremtiden. Det er ikke sådan, at vi skal være jurister og advokater. Når man håndværker arbejdet og skolen, så passer deres systemer ikke sammen. Den måde, vi bilder penge på, er mangelfuld. Vi har ellers spurgt, hvor meget penge har vi brug for at forbedre skolen på et år. Og jeg kan lave jeg kan se på, at på hvilken måde man skal udpege det vigtigste. Men skoleudvalget rapport viser, at vi bruger de flest penge til uddannelse i forhold til andre lande. Vi snakker ikke igen om penge, og det vi snakker om det er mennesker. Vi skal arbejde med mennesket i centrum. Og det vi hele tiden kommer tilbage til, det er prioritering. Og det er rigtigt, at de midler, som bevilges, dem bruger vi ikke på den rigtige måde. Men hvis vi skal lave reformer og udvikling, så er vi nødt til at bruge flere penge. Og andre prioriterer andre områder, selvom det er det vigtigste, vi skal prioritere. Og de penge, vi bevilger til skoleområdet, er ikke nok. Og efter valget vil prioriteringen nok se anderledes ud. Det vil sige, at flere penge skal bruges til uddannelsen. Og partierne kan nok blive enige om, at uddannelse og folkeskolen er vigtige. Og vi kan måske mødes om at hvor meget mere bevilling vi skal have i løbet af om året. I siger også, det er undersøgelser
om folkeskolen. Vi har hørt, at forbedring af folkeskolen er mangelfuld. Vi skal sige tillykke med Clara Lindert, som vi har brug for i samfundet, og stadig for folkeskoleområdet. Det er rigtigt. Og at vi gennemsnitligt bruger vi de fleste penge til skoleområdet. De penge, vi bruger, er nok her i dag. Det, man skal debattere, det er, at folkeskolen, hvilke indhold det skal have, og at når børnene kommer ud af folkeskolen, hvilke kompetencer det skal have. Det er en tjening til landskassen. Det er jo, at dem har arbejdende hen og sørge for. Og vi skal snakke om, at det arbejde, at har vist, at vi har brug for de arbejdende hænder forholdene i Sydgrønland har også vist dette. Så at snakke om sådanne emner er også vigtigt her i denne debat. Vi har også hørt, at under reformen af loven i 2003 og efter 7 år under vurdering viser det sig, at ikke alle formålene ikke er blevet realiseret. Og at fra 2015 der går 6 år, at der ikke sket noget videre, og her har haft en naalakkersuisoq på området. Hvorfor er der ikke blevet sket forbedringer? Jeg synes, at vi har en god rammelov. Og vores problemer er familieproblemerne, så den må familie at se på, at familielivet, og så hvilke børnene har et velkår, vi er også nødt til at se på. Og når vi har gode omgivelser, så får vi også gode velkår. Og vi er nødt til at støtte op om familierne mere. Et barn, der har gode rammer, begynder til sidst at hjælpe til i samfundet. Da vi snakkede om daginstitutionsområdet, vi har smukke omgivelser, og jeg mener, vi skal fokusere mere på at udnytte naturen. Og ud fra at vi kan udnytte naturen, sådan at jeg kan få penge udefra. Og vi har meget plads, så vi er nødt til at bruge naturen bedre. Og mange drenge ønsker, at der skal have en uddannelse med brug af deres krop. Demokraterne, den måde uddannelsessystemet, hvis det skal forbedres, hvad vi gør. Det vores tilsyn, som Mithaq snakker om, er meget vigtigt. Der var naalakkersuisoq, der jeg fokuserer på skoleområdet, da jeg kom til alle kommunerne. Og kommunen har jo tilsynspligt, og de har ikke fulgt deres tilsynspligt. Og vi kan ikke lave reformer, som kommunerne ikke kan realisere, så vi er nødt til at se på, at forholdene i kommunerne. Og kommunen Reddalik har været mest fremme omkring den debat.
Og jeg synes, at kommunen der er mest fremme på førskoleområdet og på skoleområdet. Tilsynet snakkede derom. Det timer, der bruges, har man jo tilsyn med, men den måde, man kvaliteten af undervisningen er meget begrænset. Hvad vi gør for at forbedre det fra demokratiet? Det vi kan gøre, det er at fokusere på seminariet og forbedre det og forbedre kvaliteten. Jeg mener, vi er i uddannelsesudvalget, arbejder vi sammen med ER, og vi siger ikke, hvilket partifarve vi har. Det vigtigste arbejde, vi har, det er, at Imaks udmelding, og vi ved, hvilke problemer der er, så lave indsatser, der kan virke. Og hvis vi bare laver papirarbejde i flere år med rapporter, så kan vi ikke opnå noget som helst. Det er børn. Jeg skal lige sige til Pille. Vi har man har sagt, at vi har lovet 300 millioner kroner, og at hvis vi har mere bevilling, hvad skal der så gøre? Vi har finansieret lufthavnen for at hjælpe det mest svage, så vi tænker ikke kun på penge. Altså, nu er det jo ikke dig som person, det drejer sig om, og jeg er ikke i koalition med dig. Nu er det altså mig, der har ordet. Altså, da jeg var en medlem af Naalakkersuisut, der var I ikke med demokraterne i koalitionen. Altså, I skal lige snakke en af gangen. Ja, altså, vi siger ikke, hvad andre skal gøre. Det, vi har gjort, det er, at vi er kommet med et forslag, og så har vi spurgt, hvad har I brug for at løfte tingene, og det er det, der er svaret. Tak. Tak til jer begge to. Og så Inuit Ataqatigiits kandidat. I sidder jo i samme uddannelsesudvalg. Hvad vil I gøre for at hæve niveauet i folkeskolen? Det første, vi skal gøre, det er at drøfte, hvad er kvalitet? Hvordan skal vi vurdere kvalitet? Fordi vi forestiller os, at kvalitet er, at man de første 10 år i folkeskolen, hvor barnet læser, og så skal det gerne være sådan, at når man bliver færdig med folkeskolen, at man så er klar til at vælge en uddannelse. Og det er det, jeg synes er kvalitativt godt. Altså, den gode skole, Aduaq Fitialek, er jo ikke en god skole. Vi har jo en lovgivning på Aduaq Fitialek fra 2002, som blev moderniseret, så at sige, i 2012. Altså, man har blandt andet også lavet en evaluering dengang, hvor man måtte erkende, at man kun kunne opfylde visse dele af hensigterne med Aduaq Fitialek. Og hvis det var, at man havde lavet evalueringer på et lidt tidligere tidspunkt, jamen så havde man også forpligtet sig selv til at lave opfølgende arbejde for at rette op. Vi har besluttet, at der skal være 10 års skolegang i folkeskolen, og at kvaliteten skal være så god, at man er klar over, hvad det er for nogle måle, på hvilken måde man måler tingene på. Og det skal også være sådan, at Majorajak ikke skal være en 11. klasse, fordi det skal være sådan, at folkeskolens hensigter og intentioner, det skal opfyldes i folkeskoleperioden. Så skal vi se på os selv som politikere og sige til hinanden,
at vi ønsker en folkeskolegang, som giver al den kvalitet, som vi ønsker, således at den unge er skruet eller klædt på til at fortsætte. Man har jo oprettet Majoriak for at tilgodese den voksne del af befolkningen, som har haft brug for noget efteruddannelse eller omskoling. Og vi ved jo, at Majoriak faktisk kunne opfylde noget af det, som egentlig var den oprindelige hensigt med Majoriak, nemlig den voksne del af befolkningen. Altså, man kan jo gøre flere forskellige ting. Man kan blandt andet se på de voksne, som kun har en begrænset arbejdsevne, at de bliver bedre til at arbejde længere tid. Uanset hvad, så skal man jo se på, hvordan og hvorledes det enkelte folkeskolebarn har en handlingsplan. Og med hensyn til at reformere på folkeskoleområdet, der må vi jo bare erkende, at tiden ikke er inde til en reform for folkeskolen, fordi folkeskolens lovgivningen er jo ikke opfyldt endnu. Ligeså vel som vi også har forskellige ting, vi skal rette op på, nemlig at skoleledere ikke skal være skolelærere, men ledere. Hvis vi skal forbedre folkeskolen, hvad skal vi så gøre? Vi vil gerne genetablere 11. klasse, fordi at Dorfitjelek ikke er lykkes, det er ikke en succes. Vi har flere forskellige problemer i Dorfitjelek. For eksempel har vi unge med ADHD, som har specielle behov, og der skal vi jo gøre, hvad vi kan for at bane vej for den gruppe mennesker også. Det har jeg i hvert fald sat som mål. Og selvfølgelig kan vi også få hurtigere forståelse for barnet, hvis det er, at det viser sig, at man ved tidlig indsats kan få afdækket, at et barn eventuelt har et skjult handicap. Det skal ikke være sådan, at man i børneinstitutionerne siger til forældrene, at hvis der er noget galt med barnet, så finder de nok ud af det i folkeskolen, når vedkommende begynder i folkeskolen. Vi mener, at det er før man begynder i folkeskolen, at vi skal gøre, hvad vi kan for, at barnet kan starte på lige fod med alle andre i folkeskolen. Nu snakker man om at genetablere 11. klasse. Tror du, at problemerne løses? Jeg synes, at vi vil kunne løse mange problemer. For eksempel er der jo nogen, som er meget unge, som når de bliver færdige med at tage en uddannelse, men det handler om, at man skal have nogle flere modne folkeskoleelever, der går ud af folkeskolen, og som er blevet klædt mere på til at kunne foretage et valg i forhold til uddannelse. Og på den måde, så vil de også bedre kunne gå i gang med at uddanne sig. At der er politikerne, hvis I lærer at lytte, så ved I også, hvad der er for et stykke arbejde, I skal i gang med. Lærerne har kommet med løsningsforslag, og hvordan Dorfitjelek kan blive bedre. Vi er ikke stolte af Dorfitjelek, som den er i dag. Altså, vi hører jo forskellige udmeldinger i forhold til, at elever kan have forskellige former for udfordringer, men vi underviser dem under et, uden at tage hensyn til den enkelte unge. Vi skal altså blive bedre til at lytte til brugerne, fordi det er brugerne, der kender deres vilkår og deres leveforhold. Og derfor så skal der også være forskellige valgmuligheder i forhold til at kunne vælge ikke boglige uddannelser, men håndværksmæssige uddannelser. Er en reform vejen frem til en bedre folkeskole? Hvis vi lytter til skolelærerne, så mener jeg, at vi allerede har taget et godt skridt fremad.
Og det er altså kun politikerne, der i dag ikke ved, hvad det er, det handler om. Alle de andre ved det. Samarbejdspartiet. Jeg vil godt lige kommentere, hvad de andre sagde. Hver eneste år udgiver Uddannelsesstyrelsen en rapport om, hvordan det går, og også hvordan og hvorledes Majoriak fungerer, og hvor de unge er henne, og hvad de laver. Og med hensyn til usynlig handicap, det betyder jo ikke, at det er unge mennesker, som bare sidder med hænderne i skødet. Der er rigtig mange, som læser og som gør forskellige ting, så det er ikke bare unge, der sidder passivt hen. Med hensyn til de anbefalinger, der bliver givet fra fagpersonalets side, lad os dog følge de anbefalinger, der er. Fra Samarbejdspartiet mener vi, at vi bliver nødt til at få en reform, således at vi kan komme problemerne til livs med, at unge har for mange sociale udfordringer i livet, og det gør ondt, at nogen må tage livet. Vi må altså modernisere, og vi må også give flere bevillinger til området med hensyn til det, der SUT-kandidaten var inde på. Med hensyn til at splitte specialklasser op, så er der jo altså kun 9-12% af alle samtlige folkeskoleuddannede lærere, som har et specielt fag, og som kan løfte den undervisning. Altså, har du et helt konkret forslag? Skal vi have flere lærere, eller hvordan? Fra starten af. Vi bliver nødt til at starte fra pædagogernes side. Man har givet 250 kroner i lønforhøjelse til pædagogerne. Nu snakker vi om folkeskolen. Ja, jeg kommer til det. Det kommer fra pædagogerne, de her børn, og kommer over til lærerne. Når de flytter fra hjemmet til daginstitutionen og fra daginstitutionen til skolen, så skal de jo forberede sig. Og det bør være sådan, at folkeskolen kender den enkelte elev, inden vedkommende starter. Altså nu har Mitlak lavet en PhD-opgave, og hun har 7 anbefalinger. For eksempel foreslår hun, at man skal lave en uddannelseskommission, således at man i detaljer kan dykke ned i problematikkerne omkring manglende tilsyn osv. Nuna Redongna, er du enig i, at det er sådan, vi skal gøre? Vi vil gerne foretage nogle undersøgelser, som passer til de grønlandske forhold. Og det er også vigtigt, at vi får skabt de konkrete gode rammer for folkeskolen, som er tilpasset vort land, således at man kan opfylde sine rettigheder med hensyn til at modtage undervisning og få sig en uddannelse. Skal vi i Inuit Ataqatigiit skal vejen frem via en uddannelseskommission? Ja, det er da meget støtteværdigt. Især hvis man tænker på en forbedret kvalitet af undervisningen. Fordi det handler om, at flere... selvfølgelig kan vi ikke være imod den slags nyskabelser, som kan forbedre situationen. Siumuts kandidat. Jeg synes, vi skal være rigtig stolte af, at Mitlak har lavet sin Ph.D.-opgave på de her ting. Og jeg synes, at vi skal være stolte af, at vi har en landsmand, der kan komme med den slags anbefalinger. Altså, vi skal jo huske på, at man i gamle dage, jamen, der kunne man jo kun komme på lærerseminariet og
efter vi hjemtog uddannelsesområdet, så har vi jo nået rigtig meget, så derfor skal vi også huske at klappe os selv på skulderen i forhold til, hvad vi egentlig har formået at opnå gennem de sidste mange år. Men uanset hvad, så skal vi jo altså have folk i tale, og alle fagpersonale skal tale med hinanden om de her ting. Så det er en god vej. Er det sut, Edvard Geisler? Forslaget fra Midtlark om en uddannelseskommission. Jamen, det vil vi gerne byde velkommen. Og der må man altså diskutere. Der skal man diskutere, hvad det er for eksempel, at lærerne er ansat til. Altså folkeskolelærerne, de skal jo undervise og ikke misbruge en masse af deres tid på at skabe tryghed eller være bange for eleverne eller mange andre udfordringer. Hvis det er, at vi giver de optimale rammer for undervisningen til folkeskolelærerne, så mener jeg bestemt, at kvaliteten bliver hævet alene af den grund. Og vi kan også pege på forskellige muligheder, for eksempel i forhold til, at man kan få mulighed for at få et håndværksfag eller blive oplært. Vil det sige, at de støtter op om en uddannelseskommission? Det er rigtigt. Tak. Og så demokraterne. Hvad mener I om en uddannelseskommission? Altså de 7 anbefalinger, som Ph.D.-opgaven viser, der mener jeg, at vi skal se på de anbefalinger. Og jeg bakker op om de anbefalinger, Midtlark er kommet med. Især når vi ser på, at vi har verdens dyreste folkeskole, og til trods for, at vi har verdens dyreste folkeskole, så er halvdelen af eleverne, dem taber vi på gulvet. Altså, vi skal holde op med at efterabe, hvad de gør alle mulige andre steder. Lad os nu følge den anbefaling, som Midtlark er kommet med, hvor vi tager udgangspunkt i vores eget samfund og i de behov, vi har, således at vi kan få en kvalitativ undervisning og en god folkeskole. Så er det Pelle Broberg. Nalerak, værsgo. Jamen, uddanne, det har vi jo hørt masser af gange. Så vi vil jo bare sige, lad os tage udgangspunkt i os selv. Og jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi har en Ph.D.-opgave med disse fine anbefalinger. Og uanset hvad, så mener jeg, at vi skal bakke op om alle de gode forslag og tiltag, der kan være for at forbedre hele situationen, og også for folkeskoleeleverne. Tak. Samarbejdspartiet. Med hensyn til de anbefalinger, der er givet, er vi meget enige i. Men det, der er vigtigt, det er, at vi kommer i gang med det samme. Måske bør man nedsætte en arbejdsgruppe, som kan haste i arbejdstøjet og sætte det i gang. Altså, vi kan måske slutte af med at sige, eller spørge, og det er ja eller nej spørgsmål, eller svar, vi ønsker. Skal vi have flere bevillinger til uddannelsesområdet? Vi er enige i flere bevillinger, fordi det er der behov for. Vi har brug for folkeskolen og uddannelserne. Nalerak? Ja, hvis vi har brug for det. Demokratisk. Problemer kan ikke løses med penge. 1,2 milliarder kroner, dem kan vi da ikke hæve. Vi kan ikke, og det behøver vi ikke, hvis vi følger de anbefalinger, Midtlark har givet. Vi bruger 20% af vores bruttonationalprodukt på folkeskolen. Jamen uanset hvad, så skal vi altså være lidt kloge, når vi tænker og forvalte landet her. Vi kan ikke klare problemerne med penge. Er det sødt? Du skal sige ja eller nej til det spørgsmål, og ikke komme med 30 forklaringer. Vivian Motzfeldt. Altså de ressourcer, vi har, de er tilstrækkelige. Det handler om, det er at bruge ressourcerne ordentligt. Lige så vel som at vi må sige, at bevillingerne også er tilstrækkelige, især hvis vi bruger dem på den rigtige måde. Inuit Ataqatigiit. Jamen lad os se, om vi nu
har en bevilling, der står mål med det, vi ønsker. Altså uanset hvad, så må forældrene altså med ind på banen her, uanset om der skal hæves bevillinger eller ej. Og således kan vi sige, at det var enden på den anden krydsild ud af 3 krydsildsdebatter, vi har her i KNR TV. Og i morgen, der kommer det til at handle om erhvervene og om råstofferne. Og tak for i aften.